Vi skal nu lave en lynlåsskjuler, og du skal starte med at vende t-shirten på vrangsiden. Og så skal du samle masker op i de her 5 masker, som du ikke strikkede ned i step 2. Så du tager garnet her, og så skal du samle op herudfra og ind mod slidsen på venstre side her. Så du tager noget garn, og så det første sted, du skal samle en maske op, det er her i det første hul, der hvor den første er strikket ned egentlig. Så der skal du samle en maske op, og efterfølgende så skal du samle op i de her huller, der ligger. Så der er et hul her nederst, der skal du samle en maske op. Der er et hul her, hvor du skal samle en maske op. Hul her, et hul her, og et hul her. Så jeg vender lige sweateren for at t-shirten rigtigt, så jeg får den bedste vinkel til at gøre det her. Så starter jeg med at samle op her. Jeg tager strikkepinden ind, går on og snor garn rundt om pinden og trækker ud. Så har jeg en maske. Så går jeg ind i hullet her, den nederste maske. Trækker op, så har jeg 2. Jeg går ind i det næste hul, som er det her. Går om og griber fat om garnet. Trækker garnet igennem. Så er det næste. Og måden du kan genkende det på, det er de her steder, hvor du skal samle maskerne op. Det er, når du trækker ud i det her, så ligger der nogle masker allernederst her, som var den opslagskant helt i starten. Da du slår masker op helt i starten. Og det er dem, du skal ned og samle masker op i. Sådan der. Så. Jeg har nu samlet maskerne op, og jeg skal nu til at strikke frem og tilbage, så jeg strikker skiftevis en pind vrang og en pind retmasker. Og sådan fortsætter jeg, indtil slidsen har, eller indtil lynlåsskjuleren har den samme længde som slidsen. Og når jeg når hen for enden af min vrangpind her, så kan det godt lige drille lidt, fordi det var jo her, jeg samlede masker op til at starte med, så jeg trækker lige lidt i den her tråd her, som jeg samlede masker op med i starten. Så vender jeg mit arbejde og strikker ret tilbage. Og sådan fortsætter jeg. Jeg har nu strikket lynlåsskjuleren lige så langt som slidsen her, og jeg har sat maskerne til bile på en tråd her. Nu skal jeg strikke den anden side af lynlåsskjuleren på præcis samme måde. Jeg samler masker op her fra den her side og ind mod slidsen. Og derefter så er den eneste forskel, at den første pind skal strikkes ret, hvorefter den næste strikkes vrang, derefter ret og så videre, indtil lynlåsskjuleren er lige så lang som slidsen. Jeg har nu strikket de 2 ender lige lange, og jeg tager nu den ene ende og sætter de her 5 masker, der har ligget til hvile, over på min pind, og så fører jeg dem hen ved siden af hinanden, sådan her. Nu skal jeg strikke en pind, hvor jeg får strikket de 2 lynlåsskjuler sammen. Jeg tager også lige det her garn væk, som de andre masker har ligget til hvile på. Sådan der. Og nu er jeg egentlig klar til at strikke de 2 lynlåsskjuler sammen. Det jeg gør, det er egentlig bare, at jeg strikker en helt almindelig pind vrang, hvor jeg bare fortsætter fra den ene lynlåsskjuler over den anden, så jeg på den måde får strikket de 2. Se, nu kommer jeg til den sidste maske på den ene lynlåsskjuler, og så går jeg egentlig bare videre og strikker videre på den anden lynlåsskjuler. Jeg trækker lige lidt i den tråd, der lå. Nu er de 2 lynlåsskjuler strikket sammen, og jeg strikker et par gange frem og tilbage, så den lige får lidt ekstra længde. Jeg har fundet nål og tråd frem,
Og nu skal vi til at sy lynlåsen på. Det jeg lige starter med, det er nok lige at klippe de her flapper af. Dem synes jeg er lidt grimme og irriterende, når vi skal til at sy lynlåsen fast, så dem klipper jeg lige af. Vi skal nu sy lynlåsen fast, og det kan gøres på flere måder. I videoen til Easy Zippet Sweater i step 6, der viser jeg, hvordan man gør det, hvor man først sætter garnet rundt om lynlåsen, både på for- og bagsiden, og så sætter man nogle knappenål fast hele vejen ned, inden man begynder at sy. Det kan være en måde at gøre det på. I den her video vil jeg vise, hvordan jeg gør det uden knappenål, men bare syr med fri hånd. Men det jeg gør, det er, at jeg sætter lynlåsen ind mellem lynlåsskjuleren, både på for- og bagside. Og så sætter jeg lige mine fingre sådan her, og holder fast, når jeg er tilfreds med, hvordan looket er. Og så begynder jeg lige at sy. Og starter op i toppen og bevæger mig nedad. Lige her i toppen, der kommer jeg til at sy rigtig mange gange det samme sted. Jeg har lige en lille tråd her, som skal blive ved med at være den her længde, så vi kan lave en knude til sidst. Nu har jeg syet om på den anden side, og så sørger jeg lige for i starten at gå tilbage samme sted. Og så syr jeg lige en del gange her i toppen. Det er præcis samme sted, fordi lige i toppen af en lynlås, der kan man godt være lidt hård ved sin lynlås, når man har den i brug, fordi at man jo i toppen af lynlåsen vrider en lille smule, når man lyner op og ned. Derfor så sørger vi lige for at lave en masse sting heroppe i toppen, inden vi går videre. Så det starter du lige med. Når du har fået lynlåsen syet godt fast heroppe i toppen, så skal vi begynde lige så stille at arbejde os nedad. Og det du hele tiden skal gøre, det er, at du lægger garnet pænt henover på forsiden. Så vender du om og lægger garnet pænt henover på bagsiden. Og når du er tilfreds, så tager du en finger og holder fast på begge sider. Og så begynder du lige så stille at bevæge dig ned til dine fingre. Det er vigtigt, at du ikke strækker i strikken, når du gør det her. Men jeg tager cirka og går 1 millimeter længere ned. Og så syr jeg om på den anden side. Og så går jeg på den anden side 1 millimeter længere ned. Og syr om på den anden side. Og så bevæger jeg mig lige så stille ned til bunden. Så det er altså rigtig mange sting, man skal sy, før man er i bunden af lynlåsen. Så det kræver lidt tålmodighed, men jeg synes resultatet er tålmodigheden værd. Nu kan I se, at nu er jeg kommet ned til mine fingre her. Og nu sørger jeg for lige at placere garnet pænt på forsiden lidt længere ned. Samle mine fingre ned, og så gør jeg det samme på bagsiden. Og når jeg er tilfreds med resultatet, så vender jeg om og syr videre. Og så bevæger jeg mig på den her måde, lige så stille, ned mod bunden af lynlåsen. Jeg har nu syet lynlåsen fast i begge sider, men ikke i bunden her, som der står i opskriften. Det der skal ske nu, det er, at lynlåsen den skal afkortes. Min lynlås er for lang i forhold til trøjens slids. Den går kun hertil, så jeg sætter en finger herude for slidsen. Og der skal min lynlås afkortes til. Men jeg vil gerne være på den sikre side og ikke klippe for meget af, så jeg går lige 1 centimeter længere ned. Inden jeg klipper lynlåsen, så skal jeg dog lige lave en ny lynlåsstopper, fordi der er jo en lynlåsstopper der, som jeg skal lave på ny. Der tager jeg en nål med tråd, og så syr jeg rundt om lynlåsen. Så jeg syr hele tiden det samme sted, og så syr jeg rundt rigtig mange gange. Så jeg syr rundt, så der kommer til at ligge en del tråd her foran, som skal danne en ny lynlåsstopper. Så du syr lige rundt en del gange. Jeg har nu lavet en ny lynlåsstopper, som I kan se her. Og nu kan jeg klippe under
den nye lynlåsstopper. Sådan der. Nu kan jeg lægge min lynlås ned i hulrummet i min lynlåsskjuler. Sådan der. Og nu skal jeg sy det sidste af lynlåsen fast. Det gør jeg ved at lægge garnet pænt hen over lynlåsen. Og så syr jeg hele vejen langs her, rundt og op til der, hvor jeg stoppede med at sy før. Og det sidste så syr jeg lige hele vejen rundt her i kanten af min lynlåsskjuler.